Jeg vil gerne skrive noget om konfirmationer, og det har jeg slet ikke sådan rigtig brugt tid på endnu. Så der kommer jeg også til at kunne se, hvordan min arbejdsproces ligesom er. Så jeg har fået et take på det, som jeg gerne vil snakke om, og det er ligesom det der med pengene ved en konfirmation, ikke? Er der noget økonomisk, der minder om noget i religion? Sådan en lille ordspil. Det kunne være meget sjovt. Korsfæstet, kortfristet. Det skulle være meget sjovt. Hvis det bliver korsfæstet, så bliver mit kort fristet. Jeg har aldrig... Jeg var sådan meget i tvivl, skal jeg blive konfirmeret eller ej, men jeg er sgu meget glad for, at jeg blev konfirmeret. Jamen, jeg har aldrig stået stærkere økonomisk, det har jeg ikke. Altså... Tror du på Gud? Tror du på Gud? Nej, vil du have 10.000? Jeg elsker Jesus. Jeg føler, det er noget fæsen til at sige, at jeg elsker Jesus, men joken er stadig sjov, men der må sgu da være noget federe. Det er sjovere, det her. Jeg er klar til at gå i kirke hver søndag resten af mit liv. Det er sjovere. Jamen, det var meget en stemning af, tror du på Gud? Nej. Vil du have 10.000 kroner? Jeg går i kirke hver søndag resten af mit liv. Det kan jeg godt mærke. Jamen, hvis der er nogen, der bliver korsfæstet, så bliver mit kort fristet. Det kan jeg lige så godt sige. Det er sjovt, det her. Jeg kunne tænke mig at annullere min konfirmation. Jeg har også sådan overvejet sådan bagefter, fordi måske var det ikke lige mig sådan det her med, kan man annullere sin konfirmation? Så jeg kunne blive konfirmeret igen og ramme bossen. Det kunne jeg fucking fedt! Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Nå, det var sgu da meget grineren. Fedt. Nå, det er jeg da glad for.